Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video inde for Prison Life. I dag så har vi simpelthen ingen ringere end, eller jeg ved ikke om der er nogen der ringer end. I hvert fald, så velkommen til Joachim. Tusind tak. Ja, og Joachim, inden vi lige går i gang med den her video her inde for Prison Life, så har vi noget vi lige skal. Ja, og har du tænkt dig at fortælle mig hvad det er? Nej. Nej, jo, okay. Det er simpelthen dagens subscriber, som jeg har på min kanal. Og Joachim, du kan få æren af at fortælle mig dagens subscriber. Okay, jeg giver dig et lille hint, men seerne må ikke vide det, okay? Okay. Godt så, dagens subscriber, det er Victor Hansen. Prøv at sige det, er du klar? Okay. Du kan bare sige det, det er fint nok. Okay. Jeg tror, og dagens subscriber, hvem var det nu? Victor Hansen. Okay. Dagens subscriber, ja. Det er simpelthen Victor Hansen. Woohoo! Victor Hansen, tillykke med at blive dagens subscriber. Wow, kæmpe overraskelse. Yes. Ja, i hvert fald, så skal vi i gang med dagens episode. Men hvis du har lyst til at blive dagens subscriber i nogle af de kommende videoer, så det eneste, du skal gøre, det er simpelthen bare at trykke på subscribe-knappen. Og nu hvor du er der, så kan du også trykke på den lille klokke der, så kan du få en besked hver gang, jeg lægger en video op. Men ja, jeg tænker, at vi skal i gang. Vi skal ud i fængslet. Er du klar? Jeg er så klar. Okay, Joachim, prøv at se. Har du set den her? Nej, hvad er det? Ja, det er simpelthen en mission, mand. En mission? Ja, der er kommet en mission op i B. Og du er jo ny her i B. Du har jo været i C, og du rankede op her på din kanal for noget tid, eller et par dage siden, er det ikke? Jo. Nå ja, jo. Ham her så jeg egentlig i min video. Der var en, der viste mig ham. Nå ja. Jamen, skal vi ikke prøve lige at tage den mission, og så løbe ned i Black Market og se, om vi kan klare den? Fordi at det, vi skal, det er nemlig, at vi skal hente en vandspand til ham, nede for Black Market. Der er jo PvP dernede. Ja, det er rimelig farligt. Der er faktisk også PvP her, så vi skal lige passe lidt på. Men der er godt nok også 16 online, så jeg ved ikke lige. Ja, men er du klar? Ja, jeg er så klar. Ja, jeg skal lige hurtigt spise. Sådan. Det er en god bøf, det der, hva'? Jeg har lige gode bøffer på mig. Tror du, der er nogen hernede? Det ved jeg ikke. Jeg tror, der er mange. Jeg holder vagt. Nå, ja, det er du holder vagt. Ja, jeg kommer nu. Og hvilken vej er den? Er det den jeg her? Jeg kan godt huske det. Ja, du fører vej. Go for it. Yes. Yes, sir. Oh my god. Okay, sådan der. Hold da helt op, du er da godt nok allerede rimelig rutineret i at være hernede, hva'? Det havde jeg ikke lige forventet af dig. Hov, det er herovre. Jamen, du er jo ny, så det var det, jeg mente. Nå, vi har købt en vandspænd, ikke? Jo. Du har også en. Ja, super. Kom. Der var har jeg en vandspand i begge hænder? Nej, du har kun en i den ene. Okay. Så er det bare, den er bare lige glitchet. Nå, mærkeligt. Vent, spiller du i en 8, eller en 9, eller en 10, eller en 11, eller en resten af dem, som jeg kan nævne nu? Jeg spiller i alfa. Nej, jeg spiller i 1,8. Nå, okay. Okay, fair nok. Jamen, jeg spiller også i 1,8. Jeg troede bare, at du havde de der dobbelthænder der, som man kunne have. Altså, man kunne holde sådan i nogle af de nye. Oj, du har poletter? Ja. Sådan der, jeg har afleveret. Jeg modtog 7.500. Og sådan der. Fantastisk. Oj, der løb en vagt rundt der. Oj, jeg skulle lige tjekke, om jeg havde gear på mig. Det var godt. Jeg kun har det her. Joachim. Ja. Jeg tænker, at vi skal prøve at gå over og fyre nogle poletter af. Hvor mange det er det, du har? Det synes jeg er en god idé. Jeg har 6 poletter. Der er lige en, der har fået Diamond Jackpot. Ham der Ali der. Lol, han har lige fået Diamond Jackpot. Okay, well, Joachim. Du har 6 poletter, jeg har også lige købt 6 poletter. Sådan der. Okay. Er du klar? Skal vi åbne en gang eller to gange? Så. Jeg tænker to gange. Okay. Det er lidt nemmere. Er du klar? Ja, okay. Yes. Okay, 3, 2, 1, open. Boom. Så skal vi bare Diamond Jackpot. Ja. Eller det er redstone. Rimelig meget, man får. Fik redstone, du redstone? Eller? Nej. Jeg fik redstone. Jeg var tæt på at få emerald. Jeg fik en redstone, og så fik jeg en den der normal gold ingot. Er du klar til det næste? Okay, yes. Okay, 3, 2, 1, open! Sådan. Så ruller den. Nå, ja. Jeg fik ikke sådan det bedste. Jeg fik 2 redstone. Ej, var du heldig. Okay, okay. Profit på 30.000 i alt. Det er rimelig godt. Ja, det er ret godt. også i forhold til, at du ikke havde du købt dem selv egentlig? Nej, jeg fik den næste, by the way. Yes. Nå, okay. Jamen, så er det jo mega profit. Så er det jo 60.000, du lige har tjent på det. det er mere end en. Ja, det må man da sige. Okay, sådan der. Jeg fik ikke rigtig noget godt.
Og jeg fik redstone igen. Og så fik jeg... Ej, var du heldig. Guldblok, ja. Nå, men Joachim? Ja? Jeg har faktisk gjort sådan, så du kan løbe ind i min celle. Jeg har aldrig været der. Løber lige rundt om her. Nej, det tror jeg heller ikke, du har, fordi jeg har lige gjort det. Altså, jeg det giver meget god mening. Jeg har set, hvordan det er inde i din video, men... Nå, ellers ja. Så har jeg ikke rigtig set. Jamen, det før. Velkommen til. Du burde kunne gå herind. Ja, sådan der. Øj, sådan. Hov, ja. Hej, her, velkommen til mit ydmyge hjem. Det er et rigtig flot hjem. Ja. Men det her må man slet ikke have. Nej. Det tænker jeg. Nej, du behøver ikke tage det. Det tænker jeg, det må jeg tage. Nej. Og så har jeg et flot køkken her, og her der kan man stille, du ved, der kan man stille, sådan, en plante. Nå, ja, så, ja, lige præcis. Den passer rigtig godt ind. Det er godt, faktisk. Thumbnail lige der. Eller noget. Men det her, det er min computer. Hov. Hvad gjorde? Nå, jeg tror du samlede noget. Nej, det behøver du ikke gå derned. Du skal lige, nå. Ja, du så ikke ned, kom. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg nåede ikke helt ned. Der behøver du nemlig ikke gå ned. Så det her oppe, det er simpelthen min skammekrog. Der skal jeg hen. Og så mig. Så det tænker jeg, at vi står her i resten af videoen. Ja, det lyder som en rigtig god idé, eller noget. Så ja, og så har vi mit kisterum, og vi har, ja, min jacuzzi uden noget vand i, og sådan. Og toilettet og sådan lidt, der kan man også hoppe ned i. Så det er ret rart. Ret rart. Det lyder sjovt. Og så har jeg mit toilet. Så det er sådan en rigtig flot toilet. Eller sådan en badeværelse, mener jeg. Der er endnu en skammekrog, jeg ved det godt. Du har rigtig mange skammekrog. Har du sådan, laver du tit ballade, eller hvad? Nej. Ja, der er også en skammekrog. Også lige ind til siden af, herinde. Når du bliver jailet, så ryger du ikke i jail, du ryger i skammekrogen. Ja, og det herinde. Er der sådan et specielt formål med de her? Næh, det er bare sådan... De er bare. Så det er hyggeligt nok. Og så har jeg alt muligt sejt i min kiste. Du behøver ikke tage noget af tingene. Nå, ja, jeg er rigtig meget armor, ja. Altså, jeg kunne godt finde på lige at tage noget. Jeg har ikke noget derovre, tror jeg. Så ja, og så skal du nedenunder, og så skal du... Ej, der er lige en, der både har vundet guldjackpot i B og Diamond Jackpot i B. På samme tid, du har set. Det var to forskellige. Ja, det er to forskellige. Nå, du må gerne komme herned og se, fordi så skal vi ned til mine hemmelige sager. Hør jeg? Ja. Wow. Ja. Det er ret sejt. Ja. Det er mega dejligt. Bare lige at løbe rundt hernede og sådan noget. Det er sådan en kornsæt. Så det er hyggeligt nok. Men Joachim, vi skal faktisk ned i dag. Ja, noget. Og jeg vil faktisk gerne give dig nogle ting. Wow. Du kan få det her. Ja. Det er rigtig, rigtig meget brød, det der. Ja, altså jeg har sådan en stack her, og så har jeg 39, så jeg har sådan lidt over halvanden. Så det skal vi ned og have solgt. Er du med mig, eller er du imod mig? Jeg er faktisk en vagt i forklæd... Nej, jeg er så meget med dig. Okay, super. Du gjorde mig lige bange der. Du ligner slet ikke en vagt i forklædning. Nej, du er bare sådan, du løber rundt i lædergear, men man kunne godt lige blive narret der, hva'? Ja, jeg vil sige det. Du ville være den første, jeg sagde det til, hvis jeg fik vagteren. Det kan du regne med. Ja, jeg vil også være den første til at finde ud af det nu, hvor jeg ejer. Ja. Men det er så noget helt andet. Ja. Men i hvert fald, du kunne godt gå for at være en vagt i forklædning. Det må jeg da give dig. Oj, der løber lige en der. Med en økse. Hvem har overhovedet økser herinde? Det er kun tabere, der løber rundt med økser, mand. Det tager jeg i mig igen. I hvert fald, kom. Ej, der er en, der løber rundt derovre og slår med alt muligt iron gear og sådan noget. Åh nej. Kan du se ham? Hvad laver vagten? Når vagten slår mig ihjel. Kom, vi skal os. Var det ikke en med vagt, der havde vagtgear? Nej, det var en... Jamen, der er både en vagt, og så var der en med iron gear, som slår alt muligt ihjel og sådan noget, som der lige døde af vagten. Jeg tror ikke, folk der har vagtgear. Hvordan får de det? Jamen, de slår en vagt ihjel. Altså, de fleste, de får det ved at lokke vagter ind i deres celler. Men en vagt må ikke gå ind i cellerne, så hvis det bliver opdaget, at en vagt løber ind i en celle, så får vagten ban. Så det er sådan lidt en... Ja, det er en lidt svær, ja. Det er en lidt en svær situation. Det er herovre, vi sælger, by the way, tror jeg. Ja, det er det. Nå, men du gav mig alt det her mad, som jeg kan spise, jo.
De har 32 brød til. Nej. Nej, du skal sælge det. Du kan have en masse mad. jeg var faktisk rigtig sulten. Ja, ja. Nå, jamen nu hvor du ikke er en vagt i forklædning, så kan vi jo gøre det op tilbage til spawn. Ja. Og så jailer du mig ikke, vel? Nej. Det er godt. Så det... Det kan du regne med. Men Joachim, jeg har jo sådan lidt en bande. Og jeg har ikke rigtig nogen venner med den. Men jeg ved bare ikke, om jeg skulle droppe den bande, og så finde eller andet mega god bande. Hvordan står dit bande-dilemma til? Har du en bande? Altså, lige nu har jeg ikke en bande. Men jeg havde tænkt mig at lave en snart. Ja. Jamen, jeg ved bare ikke, om det sådan kan betale sig at lave en bande, fordi jeg vil bare sådan... Altså, jeg har lavet min bande, ikke? Og det er sådan... Jeg har ikke rigtig nogen venner, så det er sådan bare lidt trist og sådan noget. Det er rigtig trist, faktisk. Ja, det er det. Der står en vagt der. Han er en ulv. Men jeg tænker... Bare lige nu... Hvad hedder det? Lige nu, hvor vi står her. Så tænker jeg... Ja, lige her. Præcis på den her blok. Så tænker jeg... står på den her blok. Ja, hvad? Fortæl. Lige præcis på den her blok. Nej, du behøver ikke stå der. Så stiller jeg mig herovre. Så tænker jeg... Ja? At jeg kunne lave en bande. Og hvis du ville... Ja? Så kunne du jo være med i den. Det kunne jeg godt, men jeg har jo også min bande. Nå. Men i hvert fald, min plan det var sådan, at vi måske sådan... Når du får lavet din bande, at vi så kunne bare være ally mellem banderne. Sådan at vi ikke kunne slå hinanden, you know. Bare sådan, at man var lidt team. Så det tænkte jeg, det kunne vi måske finde ud af, når du får lavet en bande, hvis det er. Ja, så, det kunne vi godt finde ud af. Ja, lige præcis. Yes. Super. Jamen, det kan vi bare finde ud af, når du får lavet din bande, så. Men jeg tænker lidt, at vi skal lige over og gamble lidt mere. Fordi jeg føler bare, at sådan... At jeg føler mig bare sådan rimelig heldig i dag. Lige i dag? I dag. Der tænker jeg, der kan godt lige komme en jackpot ud af det her i dag, det er bare dagen. Casino. Ja, lige præcis. Fordi der er rimelig mange, der har fået jackpot, og jeg vil altså også have en. Så. Ja, der var en, der havde fået... Han sagde, han havde købt 50 poletter, ikke? Og han havde fået 3 jackpot. Så det er rimelig meget. Ja, det er ret godt. Jeg har lige købt 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, jeg har købt 6, bare. Okay, jeg super. Så har jeg... Nej, jo, det kan du godt, hvis du er rød. Jeg ved ikke, hvor mange penge du har. Det er jo lige kommet herop. Jeg har ikke så meget. Jeg har kun 190.000 tilbage. Og jeg skal jo have de 5 millioner til dig. Det er det rigtigt. til officeren. Ja. Okay, så jeg køber 6 guldpoletter også. Så. Okay, der super. Der har 6 at være. Ja. De er nemlig ikke lige så dyre. Nej, det er sandt. Okay, er du klar? Du tager vel guld først, så eller hvad gør du? Jo, det er måske en god idé. Okay. Ja, okay. Er du klar til... Vi åbner 2 af gangen. Ja. Godt så. Den åbner diamond. Woo! Okay. Nu bliver det spændende. Det er så nederen at se jackpot den gå forbi i starten af den. Ja, det er virkelig det værste. Jeg kender det godt. Okay, jeg fik ikke noget godt. Jeg fik bare minus 10.000 i alt. Minus 4500. Det er heller ikke godt. Okay, jeg åbner 2 mere. 3, 2, 1, nu! Ej, dragægget gik lige forbi. Ja, det var den tredje på min. nederen. Der kommer den igen. Ej, den stoppede ikke. Den stoppede udenfra. Ej, var du heldig. Okay, er du klar igen? Jeg fik 2.000 profit på en af dem. Nå, det er meget godt, ja. Okay, jeg åbner igen. Go. Nej, drag ikke. Der var 2, 3 drag ikke lige træk. Nej, jeg fik ikke nogen af dem. Ej. Det var eller, de stod ikke sådan lige ved siden af hinanden, men de var bare sådan, de var tæt på hinanden, og de rullede sådan, ja, lige forbi. Okay. Hvor mange har du over ved diamond nu? Ja, jeg har 6 diamond. Nå, vent lidt. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Vent, jeg har mere end 12, har jeg ikke? Men hvor meget har du? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tilbage. Jeg havde 16 så. Nå, jeg kunne ikke tælle før. Ved du hvad, så køber jeg også lige... hvad er det, jeg har brug for? 4 mere? Ja, det, det tror jeg. Jeg tror, jeg kommer til at købe mere end 10. Nå, det er også fint. Det finder vi ud af. Ja, det gør vi. Okay, er du klar? Ja. Bam! Okay. Den ruller. Så skal jeg også bare vinde jackpot, jeg skal. Det kunne være sindssygt, hvis du lige kommer op i B, og så bare sådan et par dage efter bare vinder jackpot med det samme. Jeg fik ikke jackpot i C. Ja, det gjorde du. Så kom du rimelig hurtigt op, jo. Ja, det er rigtigt. Ja, det var det. Det var rimelig heldigt. Jeg åbner min. Ja, det har jeg også. Igen. Jeg var så tæt på. Hvad fik du? Nej. Jeg har ikke... Jeg fik redstone, yippie. Det kører meget langsomt. Ej. Okay, jeg åbner igen.
5 redstone, og så fik jeg 2 guld ingots. Ja. Okay, hvad får jeg? Kom. Ej, jeg fik... Ej, jeg fik bare minus profit. Nå. Okay, jeg åbner 2 mere. Boom. Okay. Hvor mange har du tilbage? Jeg har 3 tilbage nu. Nej, den kørte forbi. Okay, jeg har 2 tilbage. Jackpot, kom nu. Nej, kom nu. Den kørte kom nu. Forbi. Jeg fik redstone. Nå, okay. Ej. Jeg har 2 tilbage. Hvad fik du? Jeg fik 2 guld ingots. Oh, rip. Jeg har 2 tilbage. Skal vi bare rulle? Ja, jeg har 3 tilbage. Okay, min den kører nu. Når du har 3, okay. Så kører jeg også lige. Så tror jeg bare, jeg kører 2 med, fordi så kan jeg også køre med. Lige ved siden af en anden. Jeg fik redstone, så det er okay. Ja, okay, så fik jeg lidt profit. Hov, nej, jeg kommer til at købe 3 mere. Nej. Okay, well. så skal jeg også købe 3. Vent, hvor mange har du? Jeg har 4 nu. Og det okay. Bliver nok det sidste, vi åbner, fordi videoen den er blevet ret lang. Ja, hvor mange, du har også. Okay, super. 3, 2, 1, open. Kommer bare til at købe flere og flere. Videoen bliver bare 1,5 time eller sådan noget. Yeah. Ej, jeg fik redstone. Det er sådan en Minecraft gambling video. Ja. jeg fik minus 5. Hvad skulle titlen overhovedet være på? Det er bare sådan 30 jackpot, sagt det. 30 jackpot til træk. Yes, okay. Sådan. De sidste, okay. Sidste to. Ja, de sidste to. 3, 2, 1 nu. Sådan der. Så skal vi også bare vinde jackpot. Ja, det skal vi. Kom med den, kom med den, kom nu. Der er den kørt lige forbi. Gjorde næste ved dig? Ja. Ej, hvor sjovt. Jeg fik redstone. Jeg fik redstone. Det gjorde jeg ikke. Jeg fik 2 gold ingots. Det var det værste. Nå. Well, det gik da meget godt. Jeg var måske ikke så heldig, som jeg lige havde troet. Det. Ja. Jeg går tilbage i min skammekrog så. Men Joachim, jeg tror i hvert fald, at den her video her, den er ved at være slut. Så. Ja, er der noget, du gerne vil sige? Tak fordi, at vi kunne spille sammen i dag. Det var mega hyggeligt. Og så må vi lige finde ud af noget med nogle bander. Men i hvert fald, så hvis I derude godt kunne tænke jer at se mere til Juggity, så har han også sin egen kanal, så der kan I gå ned på linket lige nede i beskrivelsen. Der kan I trykke på det, og så kan I komme ind og se nogle af hans videoer, hvis I har lyst. Men hvis du er ny, så husk at subscribe, og hvis du kan lide videoen, så husk at like og skrive en kommentar, hvis du gerne vil se flere Prison videoer. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video i morgen. Hej hej!